dag er det tirsdag, akrobat tirsdag. Det betyder, at vi skal samarbejde. Man kan lave masser af fede cirkusnumre, når man samarbejder. Vi skal blandt andet lave akrobatik, så have en rigtig god tirsdag. Kan du det? Du er dygtig at gå på snor. Dygtige akrobater kan alle mulige ting. De kan for eksempel gå eller køre på line. Akrobater kan også balancere med svære ting. Det kan være en ballon på en fluesmækker eller et æg i en ske. Et ben, der rører jorden. Sådan. Okay. Det vigtigste for en god akrobat er at kunne samarbejde. I kan prøve at lege en sjov leg, hvor I sammen laver figurer, hvor kun noget af kroppen rører jorden. Det kan fx være et ben, to hænder og næsen, eller to ben, øret og to hjul. To næser! Tre næser! Man kan også samarbejde om at lave former. Prøv at lave forskellige former sammen ved at lægge jer ned i formerne. Og hvad kender vi der rundt som en cirkel? En blomst. En blomst. En kugle. Eller lave dem med en elastik eller et reb, som I spænder ud mellem jer. Så kan man også lige lave en sej dansekonkurrence inde i midten af cirklen. Eller firkant. Bare som Ibi? Ja. Ej, du er god til at danse som Ibi. En mulighed er også at snakke om, hvilke ting, der har hvilke former. Hvad form har et hus og en sol? Og kan en drikkedunk godt være firkantet? Vi håber, I får en rigtig sjov akrobat tirsdag.